Hej, det er Jonsen her fra T-shoppen. Jeg står lige nu nede foran vores fysiske butik i Bredgade 12 i Aalborg. Vi har lavet et nyt koncept, som hedder Power Sale. Det betyder, at en gang om ugen, så tager vi en vare. Det kan være en regnjakke, det kan være en dynejakke, det kan være sådan en jakke her. Og laver et super stærkt power-tilbud på det. Så hold øje med Facebook-siden. Vi glæder os til at se dig.